Jeg har simpelthen ikke nogen chat. Nå. Jamen, spændende. Spændende, nej. Gratis præmium. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg ved sgu ikke, du. Jeg ved sgu ikke, hvad det spil her. Jeg synes, det er blevet for meget Ramachan. Det er for meget Ramachan, du. Køge? Gør vi? Let's go. Okay, jeg er rimelig, rimelig fucked. Jeg elsker mit red screen. Ja. Kører vi? Hvor er jeg tror, min makker er død. Min makker er kraftigt død, død. Ahora. Det er simpelthen gratis at spille The Warzone i hvert fald. Og så skal jeg hele spillet, så tror jeg, det koster 300 kroner. 300. Go, go, go.
skulle bare ind på... ja, hvad fanden har lavet det? Warzone, bare skriv det på Google. Så får du... Får du det højst sandsynligt frem. Nå, så kan jeg lige vise dig min nye pøse. Nå. Det er min, det er mit setup. Mission Grind? Hvad fanden er det for noget? For helvede. Det er min lyd, mand. Oj. Der er ikke noget lyd. Oj. Oj. Ah, problemer jeg bare. Gav min lyd en dårlig mand. Hvad skal jeg lige for min lyd her? Så har jeg mit headset forkert også, så... Kom lige bagved mig. Åh, jeg følte, der gik ind i den der. En lille fælde. Ja, vent, mit headset forkert kraftet med. Jesus, det går stærkt. Jeg er lidt bare... Bank. Ikke se en skid. Blæsende der, hva'? Jeg skal lige være med her til. Ej.
Jeg kan ikke se skid. Claymores. Claymores. Oh. Kæft, der er stoppet, mand. Prøv at se, det er ikke for... Det er ikke for sart og sjæle. Nej. Siden af. Kom bagfra nu. Så vil vi lige plante nogle claymores lige der. Så er de efter mig nu, ikke? Altså... Yes. Ej. Nu bliver jeg lidt forstørret i hovedet, altså.
Så er der et kraftigt med den samme bane. Hvad? Helt. Skal vi så prøve? Ja, det er forskelligt. Vi skal have grindet. Hvad står der? Eliminate hvad? Jeg kan sgu ikke... What the hell? Fanden skal man? Confirm kills by clicking dog tags. Hvad var det? Retreat. Ej. Nej. Jeg er rapet nu. Det kan jeg godt mærke. Nej. Kom, hvad ligger lige at snappe, hvad vi skal have nu her? Hvad fanden snakker jeg? Kom nu. Fask. Kom fra en missil der.
Kommer bag. Det gør det. Nej. Kraft helvede. Ej. Shit, væk, mand. Kom nu. Er det lige at friske nok med den der sniper? Ja, så maskinen, maskingeværet, hvad fanden er det? Ja. Det er rimelig, Logitech. Det er sådan en move. Ja, fanden mute af ham der. Thank you.
Så bliver jeg kigget. Fair nok. Nå. Jamen, Prøv at se her, free to play. Der, free to play. Live. Du skal kun spille vores own delen. Single player delen er også mega fed. Let's go.
Så fik vi dig. Hva? Så fik vi dig endelig. Endelig. Thank you.
godt lækker det her. Lot her. Jeg lige pludselig så meget med. Gør bedre det der. Lækker. Ekstremt. Skal. Hvornår skal jeg? Hvorfor er det, at jeg begynder at lagge det? Stopper det stream.